对，他在蛙泳，然后就赶快。没有仰泳，我觉得我好的。Her svømmer heat 5 afsted. Heat 6, der skal vi på bane 1 se Oscar fra Hørsholm. På bane 2 er det Max fra Vandesbæk. Bane 3 Arthur fra MK31. Bane 4 er det Darby fra STT. Bane 5 Matti fra Vandesbæk. På bane 6 Lukas fra Køge. Bane 7 Linus fra MK31. Og på bane 8 Benjamin fra Køge. Og så skal jeg gøre opmærksom på en diskforløb 19, heat 1, bane 4, og det er altså en diskforløb 19, heat 2, bane 4, og det er efter svømmereglerne 6-5, mavelængde ved vending ved 50 meter. Og her er det Oscar på bane 4 fra Solrød, der har lagt sig i spidsen. Og det blev også Oscar på bane 4 for Solrød, der slog ind først her.